Vi har lige ramt 10.000 abonnenter, og som lovet, så kommer min mest efterspurgte video nogensinde. Jeg præsenterer 10 ting, du ikke vidste om Mads Dovtrolig, aka Marcel. Marcel? Det hedder jeg jo rigtigt. Men sjovt. Men jeg er jo ikke Mads Dovtrolig. Ej, det er gas, det er gas. Jeg ved godt, at det her, det er Mads Dovtrolig, og det er ham selv, der er tale om her. Og det lyder måske til at være en relativt gammel video, når han siger, at han lige har ramt 10.000, og han er altså ret tæt på at ramme 60.000. Men den er faktisk kun lige omkring et år gammel, og det fortæller altså noget om, hvor vanvittigt sej Mads Dovtrolig er. Og derfor har jeg ventet med den her video til at lige have forelsket mig endnu mere i ham. Så lad os bare springe direkte ud i videoen om 10 ting, du ikke vidste om Mads Dovtrolig. Men inden vi går videre, så kan jeg godt tænke mig, at du lige trykker på subscribe. Du må også gerne lige slå klokken til, og så prøv at se, om du kan finde like-knappen. Fact nummer 1. Jeg blev født i 2004, hvilket gør mig 16 år gammel på tidspunktet af denne video. Som I nok kan høre på min dialekt, så kommer jeg fra Nordjylland og har boet der lige siden. Okay, det havde jeg faktisk ikke gættet. Jeg synes faktisk, det lød lidt mere midtjysk. Fordi at folk fra Nordjylland, de kan godt have sådan lidt mere syngende dialekt, afhængig af, hvor de kommer fra. Men også sådan synes jeg ikke, han lyder. Han lyder meget veltalende og ikke, at de ikke er veltalende i Nordjylland, det var overhovedet ikke sådan ment. Men altså, hans dialekt, den minder bare sådan lidt mere midtjysk, lidt mere plain. På grund af, at jeg gerne vil beskytte mit privatliv, så kan jeg dog ikke afsløre alt for meget om mig. Men det er da lidt fedt alligevel med noget mystik. Hvad jeg kan sige er, at der måske kommer et face reveal op, men det kommer vi ind på lidt senere. Okay, og den har jo været der. Og var det ikke 20.000? Det var 20.000, tror jeg, han havde sagt, at når han ramte det, så kom der et face reveal, og det viser altså bare, at det er så ufattelig hurtigt, det er gået med hans kanal. Fact nummer 2. Min interesse for film startede, da jeg var ca. 7-8 år gammel. Jeg var kæmpe fan af Lego og blev så introduceret til stop motion. Til dem, der ikke ved, hvad stop motion er, så er det en måde at lave animation på, ved at tage billeder og bevæge objekter eller figurer, og så tage billedet igen. Det gør man rigtig mange gange, og hvis man afspiller det, så ligner det, at figurerne er levende. Ja. Det gjorde jeg med Lego-figurer. Derefter begyndte jeg at lave 2D-animationer, og det har jeg gjort lige siden. Fact nummer 3. Og det tror jeg altså, det er vigtigt at huske. Nu ved jeg ikke, om der kommer mere omkring hans YouTuber-liv. Men jeg vil jo rigtig gerne på den her kanal, når vi rammer 30.000, vil jeg rigtig gerne snakke mere om YouTuber-livet og hvordan man selv blev YouTuber. Og det, at han har en baggrund til det allerede, at han har en eller anden form for medieinteresse i at styre billeder og redigere billeder osv., det gør altså vanvittigt meget for at skulle arbejde med sådan som YouTube, fordi den interesse har jeg ikke selv personligt. Og derfor er min video ikke nødvendigvis sådan super godt redigeret, fordi jeg har ikke evnerne, men jeg skal fortælle dig, at jeg prøver rigtig hårdt på at blive det. Men det vigtigste for mig, det er lyd og lys, der spiller, og så at videoerne er interessante, og det håber jeg så trods alt, at de synes derude. Jeg startede med at lægge video op på denne kanal den 24. februar 2021, altså for lidt over 2 måneder siden. Min første video var en fact-video om Nicke Topgaard, og er en af mine mest viste videoer. Det var der jo ikke sådan i starten, da jeg havde lige præcis 0 subscribers. Derefter uploadede jeg en baglandsversion af Nikkes video med navn Frem til Fortiden, og derefter begyndte kanalen altså at gro utrolig meget. Okay, den har jeg ikke set. Den er jeg nødt til lige at se, hvad det er for noget. Nu har vi over 10.000 folk i dette seje fællesskab, på et og par vi måneder. Er en af de hurtigste groende kanaler på dansk YouTube. På et par det er måneder. Super vildt, og det er altså kun takket være jer derude. Eftersom vi gror så hurtigt, så vil jeg love noget nyt. Og det er, at hvis vi rammer 20.000 subscribers inden sommerferien, så kommer der et face reveal. Og det skete. Yep, det lyder sindssygt, da det betyder, at vi skal få 10.000 subs mere i den næste måned. Men det er rent faktisk muligt. Nummer 4. Som sagt interesserer jeg mig rigtig meget for at tegne og animere, og logoet af kanalen er tegnet af mig selv. Det vidste jeg. Jeg ved ikke rigtig, hvad for et dyr eller person det er, men det var bare noget helt tilfældigt, jeg tegnede. Og ja, nu er det altså blevet ansigtet af hele kanalen. Og det kan godt være, at det er en simpel tegning, men nogle gange så er det også bare det simple, der skal til. Det er jo ikke, fordi man tænker, wow, hvor er du god til at tegne, men det er bare evnerne bag, og så det, og så bare holde fast i det. Jeg synes, det er så vanvittigt flot, og han er altså utrolig på så mange måder. Han er fascinerende på så utrolig mange måder. Jeg bruger programmet Adobe Animate til at tegne og animere alting på. Fact nummer 5. Kom så. Nu vil jeg tage dig gennem hele processen af en masse utrolig video. Og måske kan den hjælpe nogle af jer derude, der gerne vil være YouTuber. Okay, det her, det havde jeg kun
håbet på vil ske i en video. Fordi det er altså noget af det, som jeg også kommer til at tage jer igennem på YouTuber College. Fordi den måde, han laver video på, det er altså den type video, findes der ret mange af derude. Så kan man så godt gå ind og vælge en niche, så man ikke nødvendigvis dækker alt, som mest utroligt her, han gør. Men måden, man laver den type video på, det synes jeg simpelthen, det er så fascinerende. Så jeg er meget spændt på at se, hvordan det er, han gør, i forhold til, hvordan det er, jeg gør til nogle af mine andre kanaler. Men lad os lige prøve at se her. Processen er en smule lang, så jeg deler den lige op i flere facts. Ja. Først så samler jeg selvfølgelig idéer til, hvad for nogle videoer kunne være spændende eller sjove. Ja. Her er nogle idéer, jeg har haft, som for eksempel 10 store fejl i film eller 10 underlige ting, som du kan købe på internettet. Som du kan se, så holder disse titler sig altså ikke til ét emne, så det kan være svært at vælge en af dem. Ja. Fact nummer 6. Jeg får så valgt den bedste af de mange idéer og skriver et manuskript dertil. Når det er færdigt, så indspiller jeg hele lyden ind på programmet Audacity med min mikrofon, som er en Blue Snowball, tror jeg nok. Lige nu indtaler jeg faktisk lyden i et klædeskab med nogle helt normale tæpper, som fungerer som lydisolation. Bort igen, hvor er han sej. Det viser jo bare, at der ikke er behov for, at du skal investere kæmpestort i studier og få alle mulige træpaneler til at få en vanvittig god lyd. Men det er den der mentalitet, som jeg elsker, det hedder whatever it takes. Du gør bare det, der skal til, og det er det, han gør. Hvis det kræver, at han skal sidde i klædeskab, dække til med tæpper, fordi det optimerer altså lyden, så gør han det, og hans lyd, den er sprød. Det viser altså bare, at man ikke behøver noget fancy gear for at lave videoer på YouTube. Når man hører denne video, lyder det sikkert som om jeg snakker i en lang smøre uden at lave nogen fejl. Men du klipper. Men det er kun fordi, at lyden her er meget redigeret. Når jeg indspiller, laver jeg hele tiden fejl, så jeg er nødt til at køre flere sætninger om igen, indtil de ligger i skabet. Fact nummer 7. Når lyden er klar, så skal selve videoen jo også laves. Og jeg bruger Adobe After Effects til at redigere på. Redigering er den del af processen, der tager allerlængst tid, da det tit er 10 minutter lange videoer, som jeg skal finde billeder og elementer til. Når alt er gjort, så kan jeg endelig uploade videoen til YouTube og dele den med alle jer derude. Selv synes jeg, det er mega sjovt at lave disse videoer, især med den gode feedback, som I giver mig. Fact nummer 8. Jeg synes næsten det er passende, at jeg nævner alle mine yndlingsting. Så lad mig begynde med min yndlingsmad, hvilket er... Ej, jeg tør ikke engang gæt. Jeg har ikke gæt. Jeg har ikke kvalificeret gæt. Jeg har det jo selv sådan, at jeg kan ikke engang selv give kvalificeret gæt af, hvad jeg kan lide, fordi der er så meget mad, som jeg godt kan lide. Det er lidt svært at vælge, men ja. Det er nok tarteletter. For... Okay. Men du er også utrolig, fordi det er sådan, at her i livet, der er nogen, der tager det hårdt. Andre tarteletter. Vi går videre. Dem kan jeg simpelthen ikke få nok af. De er jo fuldkommen geniale, og der er altid plads i maven til mindst 7 af dem. Min yndlingsfarve er blå. Selvom den ikke bliver brugt så meget på denne kanal, så er det alligevel en flot farve. Jeg vidste ikke, at hans yndlingsfarve var blå, men jeg havde faktisk forestillet mig, at hans yndlingsfarve er blå. Fordi det er sådan, at når du har en yndlingsfarve, så er det ikke nødvendigvis den, du bruger, men nogle gange så bruger du det, der hedder en komplementær farve. Og en komplementær, det betyder, den, der giver den anden farve, det allerbedste udtryk. Og det er sådan, at for eksempel for grøn farve, der er orange komplementær, og for blå farve, der er det gul. Og hvilken farve er det, han bruger? Præcis. En af mine yndlingsfilm er nok Inception, og min yndlingsserie er The Office, den amerikanske version. Fact nummer 9. Dette fact er nok det mest utrolige fact af dem alle, og derfor har jeg med vilje sat den som en af de allersidste, for jeg ved, at de ægte fans altid bliver hængende til slutningen. Okay. Du har 4 kærester. Men fact nummer 8 er altså, at jeg er ejeren af YouTube-kanalen The Talking Thump. Måske kender nogle af jer godt animationskanalen, som var aktiv for nogle år siden. Det gør jeg desværre ikke. Den ejer jeg altså, men jeg lægger ikke rigtig mere videoer op. Grunden til det er mest fordi, at jeg har mistet motivationen, og så er det heller ikke det værd at lave videoer. Det er altid en gylden regel. Hvis du ikke har det sjovt med det, så lad være med at gøre det. Ja, og det er jo sådan, du skal jo ikke blive YouTuber bare for at blive YouTuber. Du skal blive YouTuber, fordi der er noget af det, du laver, og du brænder for. Men så har jeg det så også sådan, at nogle dage, der er det lidt hårdere end andre. Jeg sammenligner lidt med min kæreste, som har heste. Hvis du elsker heste, så elsker du heste. Men der er et tidspunkt, hvor heste ikke er så sjov at lege med. Og det er tidspunkter som det her lige nu, hvor der er sne og frostgrader, hvor du skal ud og så passe heste i frostgrader. Men det er tidspunkter som det, der viser, om du er et menneske, der er disciplineret, eller om du er et menneske, der giver op. Og der er altså tidspunkter, hvor det at lave videoer ikke altid er så sjovt. Det er ikke fordi, at det er perioder, ligesom for eksempel en hel vinter, men det kan være en dag, hvor du ikke lige magter det. Og der skal man bare vise, at man er disciplineret nok til at gøre det. Det duer simpelthen ikke, at du siger, at det er fordi, du lige har fået en kat, og du skal lige passe den kat i et par uger. Den kat, den kan godt trække vejret selv, det behøver du ikke at gøre. Men det ser til, at de videoer, som mest utroligt, han havde før på den der thump, nu kan jeg allerede ikke glemme, hvad det hedder, men på den video, der, at det,
der var meget arbejde i det. Hvis du har mistet motivationen for at lave den type arbejde, men du hellere vil lave facts-videoer, så er det selvfølgelig det, du skal. For det er jo ikke det at miste motivationen for at lave YouTube, han har gjort. Han har bare mistet motivationen for at lave en bestemt type videoer, og sådan kan jeg jo også godt selv have det. Og sådan kan du også godt få det. Spørgsmålet er det et tidspunkt i dit liv, hvor du føler, det er en anderledes type videoer, du skal lave, eller er det et tidspunkt i dit liv, hvor du føler, er jeg typen, der giver op, eller skal være disciplineret og holde gang i mig selv? The Talking Thumb har omkring 12.000 abonnenter, og det er jeg selvfølgelig rigtig stolt af. Hvad jeg er endnu mere stolt af, er, at denne kanal snart overgår The Talking Thumb i subs. Det er ret vildt, og jeg takker igen mega meget for jeres støtte. Fact nummer 10. Okay. Dette fact kender kun de allerførste subs af kanalen. Jeg havde nemlig en anden kanal med navn Utrolige Facts, hvor jeg uploadede korte fact-videoer på under et minut. Den kom op på lidt over 300 subs, men efter at denne kanal begyndte at vokse, så valgte jeg at efterlade Utrolige Facts og fokusere på Mester Utrolig. Okay, og udover at han har fokuseret på Mester Utrolig, som jo havde den her vækst, så har han jo også taget nogle af de korte facts og så brugt til for eksempel de her shorts videoer, som er på højkant i stedet for. Og så har han altså også enkelte videoer på hans kanal, som er i almindelig format, men er en lille smule kortere. Og ved du hvad, hvis du kan lide at lave det, du laver, så skal du ikke tænke på nødvendigvis at have det på flere forskellige kanaler. Du kan sagtens bare samle det på én. Fordi hvis I er rigtige fans derude, så ser I alle de videoer, der bliver lagt op, og ikke kun lige det, der lige passer jer. Endnu en gang er jeg bare nødt til at sige, at jeg har den allerstørste respekt for sådan en som Mester Utrolig. Jeg synes, han har gjort det vanvittigt godt. Jeg synes, hans baggrund at nå dertil er sindssyg. Og så er han altså kun de her, han er nok ikke 16 år mere, men han er altså kun 17-18 år, og så er han allerede så langt i hans karriere og kan vækste en kanal så hurtigt, som vi andre vi kun tør drømme om. Tusind tak, fordi du kiggede med på den her video. Husk at se en af dem her. We'll be right back.